Så er jeg faktisk på vej ind mod Amalienborg, og det er fordi, at Royal Run-milen starter om 10 minutter, så jeg har en lille smule travlt. Og jeg skal altså løbe Royal Run i dag, så det bliver altså også en race day vlog. Jeg nåede altså herind. Om 2 minutter løber de afsted, så jeg tænker lige, at jeg kan nå at sætte mit kamera op. Nu tabte jeg det, men mit kamera op. Så fik jeg altså lige se Tobias flyve forbi. Han lå nummer 2, da jeg kiggede med ikke meget mere end 10 meter op til nummer 1. Så spørgsmålet er, om han kunne finde de sidste krudt at skyde med, eller hvad status blev. Jeg er lige på vej op til pladsen heroppe for at se, om jeg kan fange ham, som forhåbentlig sker. Jeg fandt Tobias, og det blev til en tredje plads. Og det var tæt løb om andenpladsen. Så den må han bare nakke næste år. Jeg skulle lige have hentet mit startnummer, så er vi sådan set klar, og så kan jeg se, så ligger der et kæmpe krigsskib her om bag. Det går vi lige ned og kigger på bagefter. Så har vi altså startnummer, og så skal vi lige ned og kigge på det her krigsskib her. Jeg har bare lige sat mig, sidder lige og spiser en energy snack, og nu er der ikke mere end 2 timer til, så skal jeg til TV2-studiet, og nu er jeg ved at blive en lille smule nervøs. Så er der 25 minutter til, og det betyder, at jeg er en tur på vej op imod sminkevognen. Så jeg skal lige ind og shines bare lige en anelse op, mener de. Jeg ved ikke, om jeg skal tage det negativt. Lige hernede, og så til højre derinde, der skulle gerne stå en sminkevogn. I ved så godt nok ikke lige helt, hvor deres studie er, men det finder jeg ud af. Nej, det er en lille smule sjovt det her. Jeg tror, uden at sige for meget, så tror jeg, at jeg skal derind. Men nu ser vi lige. Jeg har altså fundet Egon, og han nåede lige at stoppe mig, inden jeg gik ind i et sted, jeg ikke skulle ind. Så nu skal jeg lige sminkes lidt, tror jeg. Det finder vi i hvert fald ud af. Ej, prøv lige at se alle de her flotte ting. Så nu skal jeg sminke, for det er altså min, hvad hedder det, en sminkinde? Sminker? Sminkør. Sminkør. Make-up artist, siger vi. Nå, det kilder lidt. Og det er lige herinde, vi skal være, så det... Ja, jeg meget gerne. Tak. Jeg skal ikke sige noget, men vi går på om 2 minutter. Men du har mest lyst til at sidde her i de første stykke tid. Det er Jonas, bare sagde vi. Så er det for, at der er stjålet en kone. Nå, man ser, det er det, de ser derhjemme. Det er vel det, de ser derhjemme, er det ikke? Ja, lige mundtaget sig. Lige nu er der ikke nogen, der ser. Og nu er der ikke live. Ah, okay. Så det var en lille tur af studiet. Det er altså derinde, vi kommer til at sidde. Og det er en halv time. Nu er jeg en lille smule nervøs, men må ikke, det bare booster min performance i sidste ende. Så nu er jeg nervøs nu, og så efter jeg har været derinde, så er jeg nervøs til racet. Så det er jo bare en win-win, kan man sige. Så kommer prinserne i mål lige om... Nok noget, der ligner 10-15 sekunder. En prinsespurt bliver det. Nu kommer de. Prins Vincent. Og så fik vi altså også lige det med. Det er ikke værd, at man lige får lov til at se sådan et prinsespurtopgør. Sæt i gang. Og i den anledning, der har vi fået besøg dig, Jonas Mandli Pedersen. Velkommen. Tak. Sidste års nummer 2. Ja, desværre. Det blev ikke nummer 1, men det håber jeg jo måske kan blive lavet lidt om i år. Man kunne også vælge at sige, wow, er det flot at blive nummer 2. Ja, altså det var jo en ny PR, så jeg gik jo herfra sidste år med oprejst panden, så det var et dejligt løb. Det var en oplevelse. Det var fandme sjovt. Det var nogle søde mennesker, der sad inde i studiet, så jeg vil sige, 1 sekund efter det var startet, Der røg alle mine næver. Så var det bare en helt almindelig samtale. Så nu glæder jeg mig lidt til at se det, når jeg kommer hjem. Hvordan jeg ser ud, om jeg har klovnet mig på en eller anden måde. Men nu skal vi altså ned og finde arbejdskollegaerne, som vi skal løbe med. Christine skal vi også have fundet. Og det er sådan set planen. Så er der altså Race Mind nu og fremad. Jeg har fundet Troels og Hasse. De står lige herovre. Lige der står de. Det var altså ikke kun Hasse og Troels, der stod herovre.
Hasim og Bo er her også. Det er faktisk hele udviklingen og automatisering, der står her. Ej, lige på nær Lars, vores chef, men han kunne ikke. Han skulle til noget fødselsdag. Men vi er talstærke herinde, og lige om lidt går det altså løs. Der er en halv time til. Så er det altså go time, så vi ses, når jeg er kommet igennem. Og dem, der også bare gerne vil ud og gå en tur. Her ser vi altså Jonas Manley Petersen, der... Nu er det jo spændende at se, om han så løber den personlige rekord, han drømte om, fordi man kan jo have sejre på mange måder. En ting er selvfølgelig, om man vinder løbet, men det er jo også en personlig sejr, hvis han løber sin bedste tid. Så kom jeg i mål, og jeg sidder lige og hygger med en lille is. Det blev til en tredjeplads, og desværre ikke noget voldsomt, som jeg jo fik lovet til TV2 med 15-15. Så det blev 15-58, ingen PR. Det var hårdt. Det var godt nok hårdt. Der var masser af vind fra start til slut. Men uanset hvad, så er en 5 km altid en god træning. Så jeg er okay tilfreds med min præstation, og benene har det egentlig okay efter det maraton, så det er nok ikke helt derfor, og måske er det så alligevel lidt, men fedt løb, og det er ikke altid, man lige kan ramme dagen, og i dag var altså ikke min dag, men fedt løb alligevel. Så går turen altså bare hjemad. Så jeg vil sige, Valby Bark er måske lidt hårdt, men jeg er halvvejs. Jeg er kommet hjem. Jeg tror, at hvis jeg skal tage noget med fra Royal Run i år, så er det nok det der med, at man kan godt sætte hovedet op efter en ting. Jeg havde jo håbet på, at jeg kunne løbe 15-15. Det var også super optimistisk. Det vidste jeg godt, men nogle gange kan det også godt betale sig at sætte optimistiske mål. Det vigtigste er så også bare, at man har en fallback plan. Fordi at, det er jo ikke det fedeste at komme i mål, så jeg kan løbe sin PR. Men man kan sige, løber man sig ud og giver sig 100%, så er der altså ikke så meget mere, man kan gøre ved det overhovedet. Benene var egentlig okay friske, men igen, det kan tage mellem 3-4 uger før kroppen, efter at maraton er kommet sig helt. Ikke at det skal være en dårlig undskyldning overhovedet, men jeg glæder mig super meget til Copenhagen Half, fordi jeg har altså kvalificeret mig til elitefeltet. For første gang nogensinde skal jeg altså løbe eliteløb, kan man sige det? Men det kommer til at være mit primære mål herfra efter nu her. Og der er nogle små for sjov løb ind imellem, men det er igen... sjov løb. Så CPH Half, det er altså det, jeg træner ret hårdt hen imod. Så husk selvfølgelig at subscribe, så I ikke går glip af mit første eliteløb. Og tusind tak, fordi I så med. Hej.